Så er der de to partyvine. Giggelpot Cabernet og Blue Eyed Boy Shiraz. Og 2010 versionerne af de her to vine er svære at beskrive med ord. De er så koncentrerede, så potente og voldsomme. Mere end jeg kan erindre andre årgange har været. Giggelpot Cabernet med 16% alkohol. Det smager som en vildt koncentreret version af Maitre D. Det er fuldmoden, vildt koncentreret Cabernet-frugt. Solbær, lakrids, let mint, solbær gelé. Det er helt vildt intenst. Smagen her er formidabel, smidig, silkeblød, fuldmoden, intens Cabernet-frugt med prægtig levende syre, der giver løft, let gruset, let gribende tannin. Fuldstændig harmonisk på trods af den her vilde koncentration. Det er en gigantisk vin. Gigantisk vin. Hatten af til Starkey. En giggelpot, som det er den bedste giggelpot til dato. Det må jeg sige. Hold da op. Den anden vin, Blue Eyed Boy, er samme historie. Det er koncentration, smidighed, og så lige nok friskhed til, at det ikke kammer helt over. Intens solbær, brumbær, lakrids, blommegrød, kaffe, chokolade. Det er vildt intens, sund, moden, australsk Shiraz-frugt, det her. Og så er der smagen. Det her, det er den mest intense Molly Duker i 2010. Smidig, silkeblød, hyperintens, gigantisk, koncentreret Shiraz-frugt. Shiraz-frugt, der løber over tungen. Der er syre, der er blid støttende tannin i finalen. En smag af smeltet engelsk lakrids, der løber ned igennem systemet. Fascinerende, uimodståelig, indbydende Monster Shiraz, som ikke er for sød, som er sund moden. Det er brillant. Det er brillant. Nok ikke for alle, men det er fascinerende og brillant Shiraz, det her.